alle sammen i description. Så er vi simpelthen på vores fælles account. Nu får jeg skal ikke gå ind og subscribe til vores single account. Min den hedder Dino Gaming. Hans hedder Julius Nevis. Alright. Og nu skal vi simpelthen flække ham der, for han er så grim. Kom så, Og Julius, jeg skal nok redigere på vores fælles account. Det vil jeg gerne. Okay. Lig der. Du skal ikke tro sig selv. Han ligger. Lig der. Julius, han flækker. Nej. Jeg kom. Okay, hvem var det? Han skal have pisk. Hvem er? Han slår med kortet. Flækker. Okay, hvad så rødhåb? Rødhætte. Vi lægger rødhætte op på Facebook. Mamma. Der er der hylde. Hvad fanden er kortet? Det er grønne, sådan her. Hvad fanden er det? Hey! Forstår du? Hvad? Hey! Ja. Det er ikke tro. Hey! Jeg har ikke givet permission. Vi har ikke givet permission til at slå mig. Kan han da lige permission, eller slår han bare? Han slår mig bare. Okay, ikke noget permission, den er ikke god. Ned. Alright, hør du ham? Eller hvad glor du på med bare maven? Vi skal to. Og i chat, jeg må også meget gerne skrive, men når vi får de 1000 subs, så begynder vi at lave streaming. Så ja, det skal I bare glæde jer til. Er det enig, Julius? Ja, kom nu lidt. Til at stream. Og Julius kommer også til at stream. Kommer vi alle sammen til at være. Du kan vide det? Vi er tryhard. Og vi kan også godt spille noget andet end Roblox. Eller noget andet Roblox. Til at skove måske, hvis I vil se det. Ja. Shit. Nej, for satan. Julius. Hey. Julius, er det for, man er crazy? Julius. En død. 180. Nu er det alle mod ham der. Mohammed, kom her. Ja. Læg dernede, han hedder Omar. Shit. De er på. Shit. Hvor er du hen? Jeg bliver cooked. Jeg bliver cooked. Okay, hvem var det? Det er ham der. Ham her? Der bag. Kom her. Invite mig lige til party, bro. Okay. Du bliver jo cooked. Jeg har godt inviteret dig. Hvordan? Kom her. Vigtigt. Du er så virkelig lukket. Shit. Ja, hvad har du forventet? Du var 100. Right, altså. Hvorfor ryster du på hovedet? Det kan også være, hvad fanden. 180. Oppa. Come on. Hey. Julius, jeg har ikke landet på mig. Hvor bliver cooked? Shit. Hvor skal han? Jeg har ham der. Shit. Shit. Mening. Det tror jeg. Det er sådan noget. Han blev kortere. Okay. Gå væk. Jeg skal ud og gøre noget. Jeg har ham sådan der. Ja, men han er fucking også klikker i noget crazy noget. Og jeg klikkede mit liv ud. Ja, bro, du kommer alligevel til at dø, så du er ikke noget, bro. Hvad så? Ja, altså. Du fucking lover? Læg der. Ikke til ham. Hvad nu? Jeg ligger kom bare lov for dig. Okay, han er hans stilkælder, så you slap! Okay. John fucking Michael Jordan. Hvad laver du her? Jeg har givet permission. Okay, rør du ham, så ser vi, hvad der sker. Rør du ham, så ser vi, hvad der sker. Rør du ham, så ser vi, hvad der sker.
Nej, bro, vi skal beskytte den her. Du må ikke gå ud for den her. Vi skal beskytte hele den her line. Ud med jer, ud for den her line. Ud for linen, alright? Kom her, krammer. Shit. Just, kom her. Jeg ser Just, de lys. er inde på vores line. Jeg ser lys. Han siger noob, han siger noob. Okay. Oh, shit, Michael Jordan, det skulle du ikke have sagt. Hvad så, Hvad er der rigtig nu? Hvad er det, hva'? Flæk ham. Altså, recording, når du flækker ham. Jeg skal have det på cam. Okay. Jeg er med dig! Okay! Der kom brødrene, forstår du? Jeg giver på mission. Flight left. Julius, du må ikke gå ud for den her. Julius. Bag dig. Ikke. Det er ikke vores problem, du spawner hen, du er vores nye op. Læg dernede. Øj, han bløder. Er det en ny update? Okay, jeg kan godt huske dig. Alright, gå tilbage. Sam, jeg kan også godt huske dig. Tilbage, bro. Læg dernede. Læg dernede, jeg tror du har noget. Dumb bitch. Rummy recorder. Ham her, han kommer. Ja, jeg giver dem mission. Lækker. Shit. Okay. Okay. Nej, Julius, du var bare low. Jeg kommer, bro. Okay, han er her. Nu misser. Lækker, right? Jeg står og recorder mig. Fint nok, nu er der beef. Flæk. Kom her. Ja. Han skal bare sutte gulvet med. Hvad så? Ja. Hvad så, Arda? Gualtia. Shit. Okay, Arda Gualtia. Shit. Are you serious right now, bro? Arda Gualtia, han ligger her. Jeg fighter mig. Pas det. Okay, hvad så, Arda? Hvad så? Michael Jordan. Jeg kom. Michael Jordan. Han har ikke mig. Hallo, Michael Jordan. Kom her, han forfølger mig hele dagen. Okay. Kom her, giv mig en krammer. Jeg tror, du kan løbe nu. Hvor rører du op? Du må ikke gå ud for den, så du skal stå her og record fra. Ja, han blev rørt op. Bitch, må med på holdet. Jeg har lige gjort det indtil. Han reagerer på det her. Kig. Kig han godt direkte hen til mig. Okay? Se. Jeg bare vil cook, hjælp mig, mand. Okay. Han er slået af. Okay. Stop nu, altså. Fuck er det problem. Vi smider dig ud af bejlet, hvis du bliver ved. Ja, det er du selv under. Nej, bro. Det var ham, der fightede med mig. Nej, det var Ejbø. Jeg så godt, du kom hen og slog ham. Nu vil han spørge om der. Men det kan han ikke. Shit. Arde, lukker røven. Og holder din kæft og sætter ned på jorden i 10 minutter. Kom her. Nu holder du din kæft og sætter ned på jorden i 10 minutter. Så du kan den der bil. Bro. Hey, hvor er den der lige sådan her? Ja. What the fuck, hvorfor fanden er det det? Det er fordi han vil fuck, og så nu kunne jeg. Jeg kuggede ham lige. Ud med dig, bro. Bag voksen. Det var ham, der ville ned. Han sagde 1v1 med, og så kuggede jeg ham. Det er karma, men altså. Og nu kan han til ham. Ja, fordi jeg fucking bulliede ham. Det var nok vist der. Sådan der.
Og så I siger, to krafterne sorry, kan I fatte det? Jamen bro, det var ham der sagde 1v1 me, og så fulgte han bullet det, Du starter jo med at slå ham hele tiden. Nej. Okay, hjælp ham. Okay, jump this kid. Jump. Hvad så? Him. Bro, optager vi egentlig ikke stadig YouTube? Nå jo. Oh shit. Ja, det er fint. Alle sammen nu kommer vi simpelthen til at slukke YouTube-videoen. Og det var sygt fedt at have jer med på den. Jeg håber, at fremtiden skal blive rigtig stor med Julius.